I denne video vil jeg vise dig, hvordan du kan arbejde med forskellige lag i pixlr.com. Det vil sige, at du tager noget fra et billede, som du klipper ud og sætter ind på et andet billede. Til det formål der vil jeg vælge det værktøj her. Tag lassoen, og der er to måder, jeg vil vise dig begge to. Den ene det er med frihåndstegning, og den anden det er, hvor du tegner lige linjer rundt omkring. Frihåndstegningen den kan man bruge rigtig meget tid på, så den bliver rigtig flot. Man kan også zoome lidt ind på det, man gerne vil klippe ud, så det bliver meget nøjagtigt. Nu gør jeg det lige lidt hurtigt her. Så når de to linjer de møder hinanden, så bliver linjen stiple. Og jeg kan vælge at kopiere det ved at sige Ctrl-C på mit tastatur. Og så går jeg herover og siger Ctrl-V. Når billedet er inde, så har jeg mulighed for at trække det rundt. Og hvis jeg går op i Redigere og Fri Transformering, har jeg også mulighed for at gøre billedet større og mindre. Jeg kunne også godt sætte billedet mere ind. Giv mig lige først. Og på den måde kan man sådan sætte flere billeder ind i det samme. Så jeg fortryder lige. For jeg kunne egentlig godt tænke mig at prøve at vise jer, hvordan I så kan få pingvinen med over på det andet billede. Jeg går også lige herover og fortryder. Sådan. Jeg vælger igen lassoen, og så vælger jeg den anden. Og her der har man altså mulighed for at klik rundt, og igen, jo mere tålmodig og jo mere tid man bruger på det, jo bedre bliver det. Jeg kører den lige lidt hurtigt her. Jeg tror kun, jeg vil have den øverste del af pingvinen med. Sådan. Når de to linjer rammer hinanden, så er det igen, den bliver stiple. Og nogle gange kan det være, at man lige sådan skal klikke direkte hen på linjen. Jeg siger Ctrl-C for papir. Tag den med herover og siger Ctrl-V. Og så har jeg pingvinen herinde på billedet. Jeg kan lige sætte den her ned. Der er altså også mulighed for, når man har gjort alt det her, man har markeret den, at man kan højreklikke. Så skal jeg lige over på den rigtige. Højreklik. Og så invertere markeringen. Det vil sige, at nu er det faktisk alt andet uden omkring pingvinen. Så hvis jeg siger Ctrl-C nu, og går herover og siger Ctrl-V, så er det alt det andet, der kommer ind. Så I kan se, det er sådan lidt en omvendt måde at klippe noget ud på. Så det er de forskellige muligheder, der er for at arbejde med lag. Hvis du skal arbejde videre med billedet og justere farver osv., så er den rigtig god at gå ind og så simpelthen rasterisere lagene, altså simpelthen klapper lagene sammen. Så god fornøjelse.